Leveren er placeret lige under ribbenet i den højre del af torsoen, som I kan se på vores tegning her. Leveren er et rødbrunt organ, og grunden til, at det er sådan en rødbrun farve, det er fordi, der er så meget sådan, blodindholdet er meget stort i leveren, så derfor er den sådan blodfarve. Leveren er i virkeligheden en kirtel, som kan rumme 1,5 til 2 kg væske. Leveren har over 500 funktioner, blandt andet at fraskille affaldsstoffer, størkne blod, omdanne stoffer osv. Leveren er placeret under ribbenet i den højre side af abdomen, og er inddelt i 2 lapper, en højre og en venstre, og de er opdelt af ligamentum falciforme, hvilket er et ligament, som forbinder leveren til den forreste del af kropsvæggen. Der løber blod fra 2 forskellige karsystemer gennem overlapperne. Det ene karsystem er arterielt blodet rigt på oxygen fra leverarterien aorta, og det andet er venøst blod fra portåren, som fra fordøjelseskanalen og milten strømmer ind i leveren. Den venstre lap er betydeligt meget mindre, og udgør kun omkring 1/3 til 1/6 af hele leveren. Der er 2 overlapper, men leveren er nærmest bare masservis af små leverlapper, som er omkring 0,7 til 2 kubikmillimeter. Leverens påvirkning af alkohol. Nedbrydningsprocessen. Først omdannes alkohol til mellemproduktet acetaldehyd ved hjælp af enzymet alkoholhydrogenase. Acetaldehyd er et giftigt stof, der helst ikke skal ophobes i kroppen. Acetaldehyd omdannes herefter til acetat, hvilket er eddikesyre, ved hjælp af enzymet acetaldehydhydrogenase. Til sidst omdannes acetat til acetyl-CoA, der kan indgå i stofskiftet til produktion af energi eller opbygning af fedt. I leveren findes enzymer, som nedbryder alkohol. Hvis man drikker hele tiden, kommer leveren på overarbejde, så ødelægger man efterhånden levervævet. Leveren bliver først forstørret, og derefter skrumper den. Det kalder man skrumpelever. Her har vi et eksempel på Erik på 60 kg. Han er 2 timer om at nedbryde 1 genstand. Det alkohol optages i kroppens væsker, afhænger promillens størrelse blandt andet af personens vægt og køn. Mænds krop indeholder mere vand end kvinders, derfor bliver alkoholen lettere fortyndet. Mænd har ca. 68% kropsvæske, da mænds muskler er større og de har mindre fedtvæv, mens kvinder har ca. 55% kropsvæske. Det betyder, at alkoholpromillen i blodet vil være lavere hos mænd end kvinder, selvom de drikker den samme mængde alkohol. Leveren har mere end 500 funktioner, men vi vil kun komme ind på de 3 vigtigste. Leveren omdanner og gemmer næringsstoffer. Når vi har spist, bliver næringsstoffer fra maden optaget i blodet fra tyndtarmen. Blodet med alle næringsstofferne bliver ført videre til leveren, hvor de bliver bearbejdet. En af næringsstofferne er kulhydratet glukose. Leveren kan omdanne glukose og gemme det. Når kroppen mellem måltider får brug for glukose som brændstof, omdanner og frigiver leveren igen glukose. Det er hormoner, der giver besked til leveren om at gemme eller frigive glukose. Hormonet insulin giver f.eks. besked, når blodsukkeret er højt, og derfor skal gemmes glukose. Leveren opbevarer også andre næringsstoffer, som f.eks. vitaminer. Leveren producerer nye stoffer. Leveren laver også nye stoffer, som kroppen skal bruge. Det er f.eks. gallen, som bliver brugt i fordøjelsen af fedtstoffer. Fra leveren bliver gallen opsamlet i galleblæren. Herfra bliver den lukket ud i tarmen, når der kommer mad i tarmen. Gallen hjælper til at opløse fedtet i maden. Med gallen kommer leveren også af med nogle af de affaldsstoffer, som ikke kan opløses i vand, og derfor ikke udskilles med urinen. Affaldsstofferne kommer med gallen ud i tarmen og videre ud med afføringen. For eksempel et affaldsstof fra døde røde blodceller, det er det, der får afføringen brun. Leveren nedbryder giftstoffer. Når vi tager medicin ved at spise eller drikke det, bliver stofferne fra medicinen også optaget i blodet og ført til leveren. Det samme gælder giftstoffer, som vi ved en fejl er kommet til at spise eller drikke. Leveren modtager også affaldsprodukter fra kroppen. I leveren bliver stofferne nedbrudt og omdannet. Det gør, at de nemmere kan blive udskilt med urinen eller afføringen, og på den måde forlade kroppen. Det betyder, at mange giftstoffer ikke gør skade. Det er også i leveren, at alkohol bliver nedbrudt. Alkohol bliver nedbrudt til vand, CO2 og energi. Nogle sygdomme, som f.eks. skrumpelever, kan føre til sygdommen leverkræft. Symptomer på kræft i leveren kan være vægttab, smerter, træthed og kvalme. I sjældnere tilfælde kan man også få gulsot, hvor man bliver gul i huden. Selve betegnelsen leverkræft omfatter sjældne kræfttyper, der enten opstår direkte i leveren eller i gallagangene.
Kræft direkte i leveren ses ikke så tit, men det sker oftere, at andre kræftformer spreder sig til leveren. Dette fænomen hedder levermetastaser. Leverkræft kan behandles med blandt andet cellegift og kemo, men desværre sker det ofte, at folk med leverkræft ikke overlever ret længe fra det tidspunkt, hvor de bliver diagnosticeret med sygdommen. Dog kan kirurgi og medicin forlænge overlevelsen et godt stykke tid, hvis ikke patienten kan helbredes fuldstændig. For at undgå at få eller forværre leverkræft, er det en god idé ikke at drikke alkohol. I hvert fald ikke i for meget. Det fungerer. Det her er Katrine. Hun er 50 år gammel, og hun har drukket intensivt siden hun var 16 år gammel, og er derfor blevet diagnosticeret alkoholiker. Derfor er hendes alkoholforbrug højere end det anbefalede 7 genstande for en kvinde om ugen. Okay. Katrine oplever ofte symptomer på skrumpeleveren. Blandt andet feber, vægttab og opkast. Hun er taget til lægen og har fået diagnosticeret skrumpelever. Dit alkoholmisbrug, det har medført, at der er blevet dannet arvæv i din lever, og det betyder, at blodcirkulationen den er stoppet, så din lever den fungerer desværre ikke længere normalt. Nå, er der noget, jeg kan gøre for sådan at helbrede mig selv? Altså, du skal for det første stoppe med at drikke alkohol. Der er ikke noget, vi kan gøre for at helbrede din lever. Den er skadelig for evigt, men du kan være med til at stoppe udviklingen, den negative udvikling, ved at stoppe med at drikke. Stop med at drikke. Det er et eksempel på en kvinde, som har drukket rigtig, rigtig mange år. Men kender du nogen, som drikker for meget? Det anbefales, at man ikke drikker over den anbefalede grænse. Nemlig 7 genstande om ugen for kvinder og 14 om ugen for mænd. Husk at sige noget. Man skal ikke gå med det alene.